Jeg tænker på dig alt. Det tænker jeg på dig. Soras procent, at jeg tænker, men jeg hader dig, men okay. Der er sådan cool og sådan lækker. Men jeg hader dig, Sora. Du har været sammen med en anden pige. En anden pige. Husk det. Jeg slår op med dig, Sora. Alt. Beach, Sora. Okay, men jeg er så træt af dig. Træt. Da la. Okay. Og så kommer vi. Er du klar, Riku? Ja. Er du klar, Riku? Så kommer vi afsted. Er du med, Riku? Ja, jeg er med. Okay, så er det go tid. Bing, bip. La. Helvede. Skærmende hvid. Jeg er så sej. Jeg er så cool. Jeg er så cool. Bip. Okay. Haha. La. Sora, Riku. Haha. Oj. Ha. Huh? Wow. Woohoo. Oi. Rap. Anders. And haha. Well. Men. Woohoo. Haha. Woohoo. Okay. Det her er din lykkestjerne. La. I'm Roxas. Jeg er Roxas. Nemlig. Vel, men Kairi. Velkommen hjem, Sora. Husk, jeg hader dig. Bye. La.